Monkey, han er ude! Det er fedt, det der. Okay. Hey. Hvad fuck var det der? Hvad var det der for? Det er ikke rigtigt til i dag. Der er 2. Jamen, hvorfor er du helt sort? Man arbejder også bedre, når det er sådan lige inden. Ej, hvor er du vildt sort. Vent, han lige tager TP. Han TP'er. Jeg stikker. Halv. Æd ham. Ej, Lige nej, præcis. hvor er det Ja, lige kunne gennem. det Okay, Knipper ham der. nice. Bro. Break. Break it OP point. Død. Jeg er så død. Doom. Doom 1. Begge supports nice. er døde. De har ikke nogen Blue support. touch. Det er dig, der skal contest, Dingo. Nice. Jeg er der om... Sidste kon. Det må han godt. Det må han gøre. Jeg har en flash jo. Jeg gemmer bumsmålet. Jeg flasher mig selv. Rasmus Sebak er seriøst goated. Jeg er ligeglad med, hvad du synes, Andreas. Jeg tror, du bliver afledet lige om lidt. Det tror jeg også. Nej, men hvad? Nej, hvor fedt, jeg blev flash. Kolder. Godt spillet af vildt, han. Jeg tager lige point. Der er en, der pusher Kara. Du har den, Jos. Ja, det er venture. Det tager jeg faktisk ikke. Nej, hvorfor går der en alarm? Hold kæft! Jeg har så lagt den lige nu. Jeg kan høre det der larm. Der er fuld kyder. Brand varmt map. Mathias, jeg synes lige, Hvor du er skal I se andre mit screenshot her. Jeg prøver ved at ikke, komme ned på støden lige nu. Jeg ved ikke rigtig, hvor... Deroppe. Nå, nej, din løgn, altså. Damn. Spider-Man. Jeg har Minus buff fra back her. Jeg er næsten Bob, vi kan lukke næsten fight. Vent, er du her? Ja. Det kan vi godt. Tak. Ja, vi behøver slet ikke gå op faktisk. Fuck, vi er vilde. Hold nu kæft, mand. Jeg blev hooket derfra. Shit, en hook. Og vi har hvor den der stolte der. Jeg pukker ham. Holy shit. Nej, den. Shit. Bam, Islo. Sorry. Jeg er på Juno. Jeg kan ikke være punkt. Point. Et OP Juno. Jeg er der lige om lidt, Dingo. Kom nu. Focus Reaper. Nej. Mercy et OP point. Nice. Vi sidder Reaper TP. Nice. Venture punkt. Vi 6. Nice. Murra. Benchy. Benchy, det er der en, der hedder på mit arbejde. Crazy. Der er Zarya backline. Ja. Zarya kom op, Stingo. Okay, det er sygt, du er live. I'm coming, Dingo. Oh, no man, du good. Det er faktisk ret sygt, hvordan jeg overlevede der. Okay. Så, bare... Du skal bare virkelig sige til, når du ulter, Dingo. Ikke lyd her lige. Oh shit. Nice, ja. Jeg fik hende. Du stumfester ned under half.
Big Doom. Jo, vi pusher her. No balls. Det kan jo lige så godt. Vi får først på charter. Ja, jeg kunne se det i hans øjne. Ja, da. Det er noget lort. Hvad sker der? Hvad fuck er det her? Jo, Det er Jet OP. de vinder den. Åh! Vildt! Vildt er jeg nu.